Jakob Poulsen, en derby-sejr over FCM. Hvordan har du det lige nu? Ja, enormt glad og stolt, ikke mindst over præstationen. For jeg synes jo faktisk også, at det var fortjent, at vi vandt i dag. Jeg ved godt, de har en på stangen til sidst, som ligesom kan gøre det hele til en lidt sløj aften, men den gik heldigvis igen. Prøv at sætte flere ord på præstationen. Hvad var det, der lykkedes godt? Først og fremmest, de defensive ting, der lykkedes godt, det var jo, at vi stod godt imod. Vi vidste godt, at de ville forsøge at smide mange bolde i boksen. De vil få en masse standarder og forhåbentlig kunne score på den måde. Der forsvarer vi os helt forblindeligt, synes jeg. Og så på bolden, der vidste vi, hvis vi skulle undgå at forsvare os for meget, så skulle vi være gode på bolden. Og jeg synes, vi spiller rigtig, rigtig godt i dag med bolden og sætter mange rigtig flotte angreb op. Desværre får vi kun scoret et mål, men jeg synes, der var optræk til flere ting, så det var dejligt. Havde fortjent en større sejr, synes du? Jamen, jeg ved ikke, om fortjent, så skal vi jo sparke tingene ind. Altså, det er jo også en kvalitet, og det formåede vi ikke at gøre til sidst, eller i løbet af anden halvleg. Men jeg synes, at vi tilspiller os mange fine muligheder, og ja, vi kunne have afgjort kampen lidt før tid. Hvad har du sagt til spillerne i omklædningsrummet efter kampen? Jamen, jeg sagde jo før kampen, at de kunne blive helte eller historiske, hvis man vandt over FCM på hjemmebane, fordi det ikke er sket i 20 år i Superligaen. Så det fik de at vide bagefter, og det var de blevet. Så det var bare med at nyde det og være stolte, fordi jeg synes, det var en god indsats og en god fight.